not surprised, motherfuckers. Surprise, surprise, motherfucker. The king is back. You wanna fight with boss? I wanna fight with real gangster. Det er tirsdag den 21. april 2020. Velkommen til endnu en episode af MMA uden filter. Mit navn er Ehsan Faizat. Jeg er journalist med kampsport som speciale og din vært på verdens hurtigst voksende magasin. Velkommen venner. Jeg glæder mig til at lave endnu en episode om MMA, kampsport, fighter, promoter, hvad som helst, stævner, aflyste stævner, hvad fanden sker der i kampsportsverden? Det får du at vide lige her. Det allervigtigste på en halv time og med naturligvis en gæst i den her episode på grund af den her særlige coronatid. Ham præsenterer jeg lige om lidt, men lige en teaser. OL, en af Danmarks bedste brydere, måske den næste Marco Madsen. Jeg vender tilbage til min gæst lige om et øjeblik, men inden da, tusind tak, fordi du lytter. Hvis du gør det på YouTube, like og subscribe gerne videoen. Det vil være en kæmpe hjælp for os. Det er som sagt gratis, det er din billet til det her magasin. Så tusind tak, hvis du vælger at gøre det. Hvis du lytter på iTunes, Stitcher eller Spotify, må du meget gerne stikke os en bedømmelse. Du må også meget gerne gå tilbage på YouTube og bare lige like og subscribe, selvom du lytter på podcast-platformene. Hvis du bare er en ekstra guttermand, så spreder du ordet til dine venner og bekendte, deler på Facebook, retweeter på Twitter, laver stories på Instagram, sætter et opslag op på Arto, skulle jeg lige til at sige. De gode gamle dage med Arto. Gør, hvad der skal til for at sprede ordet. Støt op om showet, men også støt op om fighterne, sporten, promoterne, alt hvad der er omkring den her fantastiske kampsport. Min næste gæst er flere gange dansk mester og nordisk mester i græsk-romersk brydning. Han er også 6 gange Tour Masters champ, og derudover fik han også en 5. plads i efteråret ved VM i Kazakhstan, og det betød, at han kvalificerede sig til OL i brydning, som nu er udsat til 2021. Og så er han måske den mest travle mand på sociale medier. Han hedder Frederik Bjerghus! Hvad siger du til den introduktion, Frederik? Jeg synes, det lyder fint. Der skulle lige have været et par flere internationale medaljer på, men det må jeg jo selv gøre op med senere. Sådan der. Du får lov til at tilføje lige nu her med det samme. Kom med det. Nej, altså, det er nogen, jeg skal vinde selvfølgelig, ikke? Nå, på den måde, okay. Jeg tænkte, jeez, er det noget, jeg har misforstået? Slet ikke. Men det er godt at se dig. Lige mod, mand. Den mest travle mand på sociale medier? Ej, ikke helt. Ikke helt, men der er jo nogle stories op en gang. Men... Det jeg mener med det, er, jeg tror aldrig, jeg har mindet en person om 2 gange om hver besked, hver gang vi skriver frem og tilbage. Jamen, det går ind i sådan, hvad skal man sige, en coronaklokke lige nu, hvor at, ja, hvad skal man sige, det hele det går lidt langsomt, og det er ikke så sjovt lige i tiden, så ja, jeg har ikke været helt så meget til stede. Nej. Hvordan går det med hele coronasituationen? Hvordan kan du overhovedet have så travlt, når vi alle sammen skal være hjemme? Jamen, jeg prøver at holde mig beskæftiget. Altså, jeg hjælper en kammerat ud i hans hus, han købte, hvor vi bare går mig og ham og laver nogle ting, og prøver at lave en masse ting herhjemme, og så passer jeg sådan min træning relativt godt, og prøver at holde mig beskæftiget med det, der er, fordi ellers så går det helt galt. Ellers så bliver man loco. Ja, man bliver ret loco. Ja, og du flyttede til København for nylig, er det ikke rigtigt? Jo, men det er vel 2,5 år siden, tror jeg. 2,5 år siden, okay. Fra Herning? Nej, jeg flyttede fra Herning til Nykøbing Falster, da der kom sådan et sportscollege, hvor hele ungdomslandsholdet de blev samlet. Altså for at udvikle mig bedst muligt, så flyttede jeg dertil. Og for dem, der ikke ved det, for det er jo primært MMA-podcast, men vi har også andre kampsportsudøvere, som kommer ind og deltager. Du er jo en af Danmarks bedste brydere, og du træner ud fra Herning Brydeklub. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg stiller stadig op for Herning Brydeklub til danske mesterskaber og store internationale turneringer, hvis det ikke er med landsholdet. Hvordan kan du så få det til at fungere med, at du bor i København? Jamen, det er bare fordi, at det er dem, der hjælper mig. Det er dem, jeg er lojal overfor, og det er dem, der har gjort mig, hvad skal man sige, det er den, jeg er, og den bryder, jeg er. Så det kan jeg ikke bare lige pludselig, hvad skal man sige, svigte dem og stille op for en anden brydning. Nå, okay, så du træner, altså du stiller op ind under
den klub, men du træner i virkeligheden i København måske andre steder? Ja, lige præcis. Jeg træner det fysiske i København, og så selve sparringen, det træner jeg i Nykøbing, hvor der er sådan national. Lad os prøve at vende snakken om til VM i Kazakhstan, hvor du fik en femteplads. Hvad var dine forventninger, da du gik ind til turneringen? Min forventning, det var faktisk en VM-medalje. Og så selvfølgelig dermed kvalifikation til OL. Okay, så du gik ind med tanken om, at nu skal jeg have en medalje og OL, og hvis jeg ikke får en af de to ting, så bliver jeg skuffet. Ja, meget skuffet. Meget skuffet. Det har været lige ved næsten så mange gange, hvor jeg tror, jeg har været 3, 4, 5. pladser nu, hvor det har været lige ved næsten, og så tænker jeg, nu det sker. Så kan man lige så godt tage den, når der er OL-billet på højkant. Flere gange 3. 5. pladser, hvad det du sagde, men den her gang fik du også en 5. plads, men der så fik du så til gengæld en OL-billet. Hvordan kan det være? Det er fordi, at top 5 fra VM, de kvalificerer sig til OL. Og så bagefter, så er der nogle OL-kvalifikationsstævner. Og så er der de her kontinenter, sådan noget USA og Sydamerika, de kvaler for dem selv. Og Asien har en for dem selv. Så der kommer 16 med i hver vægtklasse. Og det er relativt svært, fordi at Europa er ret gode inden for brydning, især Østeuropa. Og det er jo dem, vi hører ind over. De er med til EM og VM. Eller EM selvfølgelig. Og så ikke sige de er dårlige, men de er ikke helt så højt niveau, måske Sydamerika og sådan nogle nationer. Men de kvalificerer sig så også lidt nemmere ved, at de er så op mod USA. Så det er svært for en fra Europa at kvalificere sig til. Hvor mange kampe skulle du have, før du fik femtepladsen? Altså, hvor mange kampe vandt du op til? 4, tror jeg. 4 kampe? Og hvad med processen op til at kvalificere sig til VM? Så prøv at sætte folk ind i det, hvor nemt eller svært er det? Altså træningsplanen? Eller? Altså, hvordan kvalificerer man sig til VM overhovedet? Altså, jeg kan vel ikke bare gå ind og så stille op til VM, for eksempel? Jo, det kan jeg godt. Det? Det kan man godt. Ja, og især til, altså man skal have et vist niveau, altså inden for Brydeforbundet og inden for Team Danmark, sådan, de har nogle krav, for at du bliver ikke bare udsat, bare fordi at vi lige mangler en mand. Men du skal have et vist niveau, og der er også nogen, der bliver sat fra, hvis de ikke har præsteret igennem sæsonen. Okay, så det er Team Danmark, der så at sige vælger dig måske? Nej, altså vi sender ind for Brydeforbundet, så sender vi hvem vi gerne vil have med, og så har de så et møde omkring, om det er i orden. Okay, på den måde. Altså, hvornår begyndte du til brydning selv? Hvor gammel var du der? Jeg var 5 eller 6 år. Hvad fik dig ind i brydeverdenen? Jamen, mine kammerater og jeg, vi skulle starte på samme tid, og vi skulle også starte til fodbold, men min mor, det var fordi, at hun mente, at jeg var meget lille og tæt, da jeg var lille, og det blev jeg egentlig ved med at være i lang tid. Kraftigt bygget, vil jeg sige, ikke tyk. Så hun mente, at vi havde en lille sumobryder, og så havde jeg lidt meget energi i skolegården også, så det og blev brudt. Og du blev ved lige siden? Ja, jeg var rigtig træt af det i starten, fordi jeg ville egentlig ikke have, at de andre de rørte mig. Jeg ville jo gerne kaste stemme rundt, men det var ikke så sjovt, hvis det gik den anden vej. Men ja, så blev jeg ved, og det tog hurtigt fart med, at man vandt nogle stævner, man blev glad for det, og så tabte man nogle stævner, så var man ikke så glad for det. Men så sagde min mor altid og min far, at du får ikke bare lov til at stoppe. Altså hvis du stopper nu, og fordi du har tabt, så tager vi dig ikke ud til brydning igen. Så jeg må gøre op med mig selv, om det var det der. Var der nogle tidspunkter, hvor du tænkte, at det var, altså jeg gider ikke det her længere, hvor du gik hjem til mor og far og sagde, meld mig ud, jeg gider det ikke længere? Jeg kan ikke helt huske, men jeg kan huske, at jeg har grædt rigtig meget, hvis jeg taber kampe, og jeg bliver eddikesur og har måske smadret det på omklædningsrum og sådan noget efter nogle kampe. Men jeg kan bare huske, at hvis jeg ikke ville til træning, så fik jeg ikke lov til at komme igen. Altså jeg skulle passe min træning hver eneste dag, eller hver anden dag dengang. Så nej, ikke sådan jeg lige kan huske, men der har været gange, hvor jeg sikkert har sagt, at det er noget værre noget. Da du kvalificerede dig til OL, sagde du endelig, altså der var flere gange, hvor du var tæt på, men så var det ikke lykkedes. Da du så endelig fik den OL-billet, hvad følte du så?
Jeg følte glæde. Jeg vidste ikke helt sådan, hvad der skulle ske. Jeg gik bare rundt og smilte egentlig, du ved, og jeg skulle i semifinalen mod Rusland. Og jeg gik bare og smilte helt vildt, og du ved, alle var glade og sådan noget. Og så gik jeg forbi ham russeren der, du ved, han kiggede lige på mig og gav mig sådan, hvad skal man sige, anerkendende nik, men det var ikke sådan, at han gik rundt og var mega glad. Og det var også, hvad skal man sige, det var hverdagskost for dem. Altså, de fejler jo, hvis de ikke tager medaljen, lige meget hvad. Altså, nummer et eller nummer to. Fordi sådan er de bygget op, fordi de har jo, hvad skal man sige, de bedste træningspartner i hele verden. Så hvis de ikke præsterer, så har de vitterligt fejlet. Men jeg var glad og ringede hjem til min mor og far. Og de, eller min mor græd og ringede til min kæreste også og alting. Så der var bare glæde. Hvordan blev det taget imod dig, da du kom hjem? Jamen, det var egentlig stille og roligt. Jeg var lidt sammen med min familie, og der var en masse interviews og en masse medier og sådan noget. Og så kom jeg ud i Herning Brydeklub, hvor de har lavet et lille arrangement omkring det her. Og fejre mig med en masse danske flag og en stor lagkage og nogle gaver og sådan noget. Er det ikke, altså det er sjovt nok, du har været i medierne rigtig meget, som du også selv siger, og så lige, at du har jo måske været altså mindst lige så god førhen også, det er bare den her gang, du kvalificerer dig til OL, og så får du den her opmærksomhed fra en række medier. Tænker man også nogle gange sådan, var det det, der skulle til? Hvorfor hørte de jo ikke om mig for 2 år siden, selvom jeg ikke havde kvalificeret mig, jeg var lige så god dengang? Ja, men det er jo fordi, alle kan jo lide en vinder. Der er jo en, der kan lide en, hvad skal man sige, en taber, eller en, der ikke præsterer. Du er lige pludselig virkelig interessant, hvis du har vundet et eller andet, eller kvalificeret dig til OL, hvor folk ikke ser, hvad skal man sige, bagsiden af medaljen, alle de tab, man egentlig har gået igennem og sådan noget. Men ja, sådan er det jo altid jo. Sådan er det med dem der vinder, eller dem, der gør noget godt, det er dem, der får omtale. Hvor lang tid gik der fra, at du kvalificerede dig til, altså hvornår fandt du ud af, hov, OL 2020 i Japan er måske i fare, og det var din plads også i starten måske. Hvornår fandt du ud af det? Den gik lige lidt ud, men at det, jeg havde kvalificeret mig, og at man så skal udtages af Danmarks Idrætsforbund. Ja, altså da du blev udtaget, så er du udtaget, og du har OL-billetten, du er sikker. Men så kommer vi jo ind i den her coronapandemi, og så begynder usikkerheden at komme. Hvad tænkte du på det tidspunkt? Jeg tænkte egentlig, at jeg fortsætter min træning, og så afholdt de OL, fordi det jo kun været 2 gange, det er blevet aflyst eller rykket, og det var været første og anden verdenskrig eller et eller andet. Så det sker ikke, eller hvad skal man sige, så det tænkte jeg også, det skal nok gå, og der er lang tid til, så jeg fortsætter bare min træning, men så kunne jeg godt se, jo tættere man kom på, at det var der ikke mulighed for, og den skulle lige sluges. Det var ikke det sjoveste, og så kom der jo en masse spørgsmål, som bagefter bliver det afholdt, og så kom udsættelsen, så hvornår er datoen, og hvad med økonomi inden for Brydeforbundet, kan vi få den samme økonomi til planlægning hele sæsonen til næste OL, og jamen, der er mange spørgsmål, og beholdt man sin OL-plads, skulle man ud og kvalificere sig igen, og Og der var jo en periode, så vidt jeg forstår ret mig, hvis jeg tager fejl, hvor I atleter ikke rigtig vidste, om jeres pladser til OL, de også vil være intakte til 2021, hvor OL i Japan så kommer til at finde sted. Var det svært at holde motivationen op i den periode? Jamen, lige siden egentlig, at det blev udsat, der har det været svært at holde motivationen op. Også fordi, at man kan ikke rigtig træne det man har, eller det man har gjort, og det man skal passe. Nu er det jo en masse kropsøvelser og sådan noget, så det har lidt, det, altså, det er stadig svært med motivationen. Men så lige det, at jeg fik at vide, at jeg beholdt min plads og sådan noget, og så kom der selvfølgelig et lille boost, men nu igen, der er røget lidt nedad, vil jeg nok alene indrømme, men der kommer jo op igen, når jeg kan træne med alle de andre igen og lave det, jeg skal, og komme ud i Team Danmark og alt det her. Ja, fordi man skulle tro, at fordi man har så meget tid, og det gør, at man er hjemme, man kan alligevel gå ud og træne lidt, at så får man måske trænet alligevel. Prøv her, jeg tror, jeg har trænet én gang den sidste måned, og jeg plejer at kunne træne 3-4 gange om ugen. Men hvad gør du for, altså hvor tit får du trænet? Og du siger, det er svært lige nu her, men hvad er du oppe på lige nu her? Ugentligt, Ja, på ugentlig det ved jeg ikke. basis. En 6 gange eller sådan noget, tror jeg. Det er sgu da meget.
Ja, men det er ikke helt nok, og det er jo ikke helt, hvad skal man sige, de træninger jeg egentlig skal have. Vi skal bygge noget muskelmasse på nu, og det er lidt sværere, når man ikke rigtig har nogle faciliteter til det. Så det bliver en masse løb og noget cardio og så nogle kropsøvelser og sådan noget. Så det er bare med at holde det ved lige, jeg egentlig kan holde ved lige, indtil jeg får nogle gode faciliteter igen og kan bygge noget på. Og når vi så når frem til 2021, hvad er målet så der? Hvad går du efter? Jeg går jo efter at vinde OL-guld, fordi jeg er sådan vist, at hvis man tager afsted bare for at være der eller et eller andet, så er det for mig næsten lige meget. Så jeg vil gerne vinde OL-guld, men når det også er sagt, så bliver jeg også glad for at vinde medalje til OL. Okay, altså det, hvis jeg skal være helt ærlig, det hører man jo ikke rigtig mange danske atleter sige i hvert fald, at de går ind til OL for at vinde guld eller for at vinde medalje. Jeg synes i hvert fald, det er undtagelsen frem for reglen. Det hører man måske mere over i USA. Hvad ligger bag den mentalitet? Det er, at jeg føler mig stadig, selvom jeg ikke har, hvad skal man sige, selvom det ikke er på papiret, så føler jeg stadig, at jeg er verdens bedste lige nu. Og så bare, at hvis du sigter efter noget højt, og du får lige det lige under, og så UL der, om du bliver et eller to, det er marginalerne, der går ind der. Og så er det bare det her med, at jeg vil ikke kunne træne frem til at bare skulle blive top 5 to OL. Altså, så vil motivationen ikke være høj nok. Altså, jeg vil give mig 100% hver eneste gang. Så jeg ved, det kommer til at blive benhårdt. Og det er også derfor, jeg sætter målet så højt, fordi så ved jeg også, at jeg skal give mig ekstra meget. Og går det så galt, så går det galt. Sådan er det en gang imellem. Men ja. Hvad er planen derefter? Fordi jeg synes, jeg har læst et sted, at du begynder med at læse til fysioterapeut. Efter OL i 2021, fortsætter du så at bryde karrieren, eller er det så tak for den her gang? Jamen nu, det ved jeg egentlig ikke helt. Jeg ved, jeg skal læse til fysioterapeut, hvilket jeg har så glædet mig til nu her efter OL. Men lige nu arbejder vi på, at jeg får det udsat et år, så jeg kan træne fuldt frem til OL. Så jeg ved ikke endnu, hvad der skal ske efter. Men jeg har da gjort mig en masse tanker om alt muligt, men det skal først på plads efter. Er det rigtigt at sige, at det kommer an på, hvordan du klarer dig til det OL? Altså hvis du går ind og henter nogle medaljer og bliver et og måske to eller tre, så kan det godt være, at du fortsætter. Hvis du nu skuffer dine egne forventninger, så fortsætter du ikke. Jo, lidt. Altså, hvis jeg skuffer mig selv, så er der højere sandsynlighed for, at jeg bliver ved. Hvis jeg bliver olympisk mester, så er det sådan lidt, så har man opnået alt det, man kan inden for brydning. Altså, det er helt vanvittigt. For mig er det 4 UFC-titler værd, det her, fordi det er en gammel sportsgren, der går langt tilbage, og niveauet det er simpelthen så højt. Så det vil jo være det største nogensinde, og så er det sådan lidt, om man kan finde motivation til at fortsætte, når man har været. Det er meget interessant, du siger det, fordi altså, vi hørte også fra UFC champs i sporten MMA, for eksempel en Henry Cejudo, som har vundet en OL guldmedalje i freestyle brydning, og så har han to UFC titler ved siden af. Han siger jo, at prøv her, den her guldmedalje har været langt, langt sværere at opnå end de her to UFC bælter. Hvorfor, du siger noget af det samme. Hvorfor tror du, det er tilfældet? Det er jo fordi, at hvad skal man sige, brydning er jo en olympisk sportsgren under DIF og alt sådan noget. Og det er en gammel sportsgren, så niveauet er nok højere, end det er i UFC lige nu. Ikke at UFC og MMA, det kommer der op af, men der er simpelthen så mange, der dyrker det her brydning i USA og Iran. Og Iran er en ret god nation inden for brydning også, så niveauet er højt, det er ret svært, og det kræver meget. Det er ikke bare lige en træningslejr 2 måneder op til en titelkamp eller et eller andet. Det her, vi træner jo hele året, og der skal ikke ret meget til i brydning, før du taber en kamp. Altså smid et dumt point væk, så er du egentlig måske tabt den kamp mod en dygtig en, og så er du ellers turist for resten af stævnet, fordi så ryger du ud over, hvis han går i finalen. Hvor i MMA kan man måske få du en på kæben, og du er rystet eller andet, men du kan komme tilbage, eller hvad skal man sige, ikke? Du kan komme tilbage senere i kampen, du kan knock out ham, men lad os sige, du har smidt 2 point eller 4 point i brydekamp, så er det virkelig, virkelig svært at komme du tilbage. Du siger jo, at du måske
måske ikke fortsætte efter OL i 2021, det finder vi ud af, men du er jo kun 29 år. Er det fordi, du i virkeligheden går og leger med tanken om at skifte til MMA? Nej, altså ikke sådan lige nu. Altså jeg synes, det er en mega fed sport, og jeg har altid godt kunne lide at bruge kroppen på den her måde. Men igen, der skal være økonomi inden for det, fordi ellers så har jeg brugt meget af mit liv på sport. Og så bliver jeg jo nødt til at, hvad skal man sige, få et arbejde, få en uddannelse og et normalt liv, eller hvad skal man sige, ikke? En familie og sådan noget, så går det måske ikke, at man rejser så meget, men altså, det kunne være fedt, men nu skal OL og alt det her overstå, så må vi se, om min krop den kan klare det her hårde træning. Holder du kortene lidt for tæt på kroppen? Fordi jeg kan huske det billede, du havde med Martin Kampmann og Marco Madsen i Kazakhstan ved VM. Der skrev de jo, altså, previous UFC fighter Martin Kampmann, present UFC fighter Mark O, og så skrev du maybe future UFC eller MMA fighter, og der henviste du til dig selv. Så du, det er måske noget, du går og tænker over, eller hvad? Jeg har tænkt over længe, rigtig længe. Enormt meget også, men jeg ved også, det kræver meget. Altså ja, man er god til brydning, men det kan være, at man lige skal lære at bokse lidt, og få brydning overført til MMA og spark og alt det her. Så det er jo et stort skridt at tage, det er et svært skridt at tage, men jeg har altid godt kunne lide sporten, været fascineret af den, og ville egentlig gerne selv dyrke det, men der skulle være økonomi i det, fordi jeg vil ikke gå halv eller helt halvhjertet ind til en ny sportsgren, så jeg skulle opnå noget. Jeg trænede lidt i Rumblesport sammen med nogle kammerater og sådan noget. Og det er bare fedt. Altså, det er super fedt at komme rundt om så mange sportsgrene inden for kampsport. Hvor lang tid har du trænet? Og så blande det sammen. Det har bare været sådan noget, hvis vi lige tog ned og hyggede hos en kammerat, der jeg har. Hold da op, en virkelig grappler. Det er røv irriterende, mand. Lige da vi kom derned, så skulle vi lægge os, satte os på hugge eller et eller andet, og så gik der jo vidderligt 20 sekunder, før han havde fat i en eller anden irriterende ankel, og man var nødt til at tabe ud, selvom man var... Eller så er det OL-billetten, der ryger, hvis man ikke taber. Han er dygtig. Fordi man får en korsbåndsskade, jo. Det er jo det. Det er også derfor, at det er, hvad det, det er for... Ja, det er vel et år og halvanden siden, eller sådan noget. Jeg har været nede og kigge og snakke med ham og sådan noget, men nu, så vil jeg ikke risikere noget frem mod VM dengang og OL nu her, så det bliver ikke noget. Hvad tænker du om Mark O. Madsen og hans MMA-skifte? Han har jo taget MMA-verden med storm i hvert fald herhjemme. Hvad tænker du om det, og hvad tror du, hans potentiale er? Jeg tænker da, at det er fuldstændig klasse, at han har kunnet formå at blive så hurtigt navn inden for MMA. Han har selvfølgelig medierne og sådan noget på hans side, på grund af brydning, og fordi han har været dygtig og professionel inden for brydning. Og potentialet, det er der jo, han har jo kampmand, og nu har han et gym, hvor han kan træne, og der er også en masse dygtige hjemme. Hvis de lærer at træne sammen, så vil de jo hæve niveauet gevaldigt i dansk MMA, tror jeg. Så det er godt potentiale, mand, tror jeg. Altså Marco Madsen, for dem, der ikke ved det, den bedste danske bryder gennem tiderne, kan jeg vel nok sige. Er det en mand, som du ser op til, altså vil gerne opnå samme ting, som han har gjort, og er det en rollemodel for dig, eller er han bare en træningsmakker, så at sige? Det er en blanding. Han har opnået meget inden for brydning, og selvfølgelig ser man op til det, hans resultater og sådan noget. Og hans, hvad skal man sige, hans måde at håndtere tingene på, altså meget, meget i kasser. Så gør vi det her, så gør vi det her, så gør vi det her. Du ved, der er fokus på opgaven, og vi er ikke så meget væk fra den, hvilket er godt, hvilket jeg har lært meget af. Og så han jo bare opnået det, han ville, hans drøm. Det var jo vores, hvad skal man sige, allesammens drøm. Vi trænede jo sammen til dagligt hver eneste dag, så det var jo alles drøm. Han opnåede det bare, hvilket der Men havde du været helt både, perfekt. Og hvad er det så, der adskiller dig til, altså fra Mark O? Gør du tingene på en anden måde, eller hvordan?
Ja, folk er jo forskellige individer. Altså vi håndterer tingene på hver sin måde. Han har mange gode ting, jeg har mange gode ting, så er der en tredje person, der har mange gode ting. Og jeg tænker, hvis man kan blande de forskellige ting og sætte det sammen til noget, der er helt perfekt, så er det jo det, man skal. Men Mark, han har mange gode ting, og det har han også overført til hans MMA-karriere, det her med træning, struktur på træningen, vores topforms træningsprogrammer for brydning af, alt det her, så han har jo forudsætningerne til at gøre. Altså jeg tror, han er den mest professionelle karriere, atlet, som jeg har talt med, på tværs af alle mulige forskellige sportsgrene, uden tvivl, ikke kun inden for sporten, men også alt det, han laver uden for sporten. Tror du kan overgå Margos bedrifter i brydning? Nej, det er for sent. Nu kan man sige, at han har mange, mange medaljer. Han startede jo tidligt med at slå hul på sin medaljedebut, eller hvad skal man sige. Og man siger sådan inden for brydning, når du har taget en medalje, så ved du, hvad der skal til. Så er det nemmere, så har du stået i de her situationer. Både det psykiske pres, men kroppen, der siger fra, men du bliver nødt til at kæmpe videre. Så når man har taget hul på medalje, stige, så er det lidt nemmere, og det gjorde han jo tidligt, har juniormedaljer. Faktisk ikke huske om, nej, jeg tror ikke, han har ungdomsmedaljer, det kan jeg ikke huske, men i hvert fald junior, hvor han blev verdensmester, så han har jo altid været der. Så det kan man ikke overgå, altså det bliver den største, ja, jeg kan ikke se nogen, der skal overgå Mark inden for brydning i hvert fald. Han har simpelthen for mange medaljer og for god kvalitet til at der er nogen, der kommer op på hans niveau. Frederik, hvordan hulen kan det være, at vi i Danmark ikke har freestyle brydning? Det ved jeg, rigtig mange MMA-fighter efterspørger, og det er kun for kvinder, især i Skandinavien. Hvordan kan det være? Jamen jeg ved ikke om i gamle tider, om der ikke var tradition for det, ligesom der har været i Iran, i USA, i alle de her andre dygtige nationer. For vi har det bare ikke ud over kvinder. Jeg ved, Finland, Sverige, de har for mænd, de er bare ikke EM eller VM-niveau, men de har det, og de er også landshold inden for det. Og så i Danmark, når der ikke er så mange, der går til brydning, så bliver man måske nødt til at samle det om en specifik ting, for at det bliver godt. For hvis det hele var spredt, så tror jeg ikke, at vi kommer op på det Frederik, niveau, som vi har inden for tid. Vi spoler tiden frem til 2022, sommeren 2022. I procent, hvor stor sandsynlighed er der for, at du har gjort din MMA-debut? Det ligger der jo mange ting i. Der er masse træning. Der skal være noget økonomi inden for det, fordi at jeg går ikke ind og bliver gokket og får en hjernerystelse for ingenting. Men lad os sige, der er mange af de ting, der spiller ind, og det kan jeg over acceptere, det kan min kæreste og familie acceptere, så er sandsynligheden stor. Ja. Det var Frederik Bjerghus, som vi hørte fra. Hold øje med ham. Jeg tror, han er en MMA-fighter om et år eller to, og som jeg sagde, måske det næste Mark O. Madsen. Og det så er sagt, tusind tak, fordi I gad at lytte med i den her episode. Det var helt fantastisk. Det var rart at have jer med. Husk, hvis I lytter på YouTube, like og subscribe. Det betyder rigtig meget. Vi er oppe på omkring 225 abonnenter på blot 2-3 måneder. Det er jo crazy. Det er omkring 100 om måneden. Lad os fortsætte det her lokomotiv. Tusind tak for al støtten. Tusind tak til alle haterne, der også er derude. Jeg ved, I er der. Jeg ved, I ikke liker eller deler eller noget som helst, men jeg ved, I lytter. Og det er det vigtigste for mig. Hvis I lytter på Spotify, Stitcher eller iTunes, må I meget gerne også stikke os en bedømmelse. Og ellers så bare spred ordet derude. Venner, jeg er tilbage igen i næste uge. Husk, hvis alle sammen kan lide dig, så gør du nok ikke den store forskel alligevel.